Jeg har ingen anelse af, hvad der skal ske. Det eneste, jeg bare håber på, det er, at jeg får lov til at lave søde sager i mit køkken i dag. Jeg er spændt på i dag. Jeg giver dem alt, hvad jeg har, så håber vi på det nok. Velkommen tilbage i køkkenet. I er allerede mere end halvvejs her i semifinaleugen i Masterchef Jul. Og nu begynder vi at sætte trumf på. Fordi selvom julen jo er hjertet, og så ikke mindst hyggens tid, så ved vi godt, at I er ikke for underholdningens skyld. I er benhårde konkurrencemennesker med én ting for øje. Noget jeg faktisk vil påstå er årets allermest eftertragtede julegave. Titlen som vinder af Masterchef Jul 2020. Og husk nu, hvad der er på spil, fordi når dagen derom, så er der endnu en af jer, der har forladt os. Men 5 af jer er et skridt tættere på finaleugen i Masterchef Jul 2020. Jeg er jo ikke kommet her for kun at julehygge. Jeg skal videre i dag. Og hvis der er noget, den søde juletid den kan, så er det der at samle venner og familie fra nær og fjern. Og samles, det skal I. For i den første konkurrence, der skal I arbejde i hold. Det kan godt lide at arbejde i hold. Jeg synes, det er både lidt hyggeligt, og så kan jeg godt lide sådan pingpong mig frem til noget godt. Emil, vi starter med dig. Yes. Et blot. Og et blot. Hun er vanvittigt dygtig og har en masse gode idéer, så det er jeg meget glad for. Grønt. Og et grønt. Det er perfekt. Jeg får morgen. Jeg er så glad. Og jeg... Ja, du tager to. Det kan jeg godt lide, du tager til Ja, søde. sådan, Natasha laver nogle fantastiske retter, og vi har aldrig været på hold sammen, så en god dag at prøve det af på. Noget af det, jeg synes, der virkelig kan få os i julestemning, det er jo de her dufter og aromaer, der breder sig igennem hele december måned. Pebernødder og vaniljekranser, der bliver bagt. Duften af stegen og and. Appelsiner, der hænger i snore fyldt med nelliker. Og i dagens første konkurrence, der har vi ladet os inspirere os så meget aromatisk juleklassiker. En, jeg holder rigtig meget af. Elsker den i spandevis. Jeg tror, det er noget julebag, for jeg tænker, at duften, det er sådan tit noget, der kommer fra ovnen, når der er gang i julebadet. Det, I skal lave, det er gløgg. Ej, fuck man, jeg hader gløgg. Jeg kan bare ikke glemme. Nå, jeg er glad for at være på hold med dig så. Nede i spisekammeret, der har Jesper og jeg samlet alle de ting, vi overhovedet kan forestille os, der skal til at skabe en fantastisk gløgg. Der er appelsiner, der er ingefær, vanilje, kanel, stjerneanis, alt hvad jeg overhovedet kan tænke jer. Jeres opgave på holdene, det er at lave en fantastisk ret med minimum 2 af de her ingredienser. Det tænker jeg, det er meget fedt. Der er rigtig mange muligheder. Det begynder at være lidt mere fornuftigt nu. Om I går den søde eller den salte vej, det er fuldstændig op til jer. Spisekammeret har åbent under hele konkurrencen. Det par, der imponerer os mest, de er videre til morgen. De 4 resterende skal møde hinanden i dagens elimineringsrunde. Jeg tror, vi har sagt nok. Lad os komme i julestemning. Jeg har 45 minutter. De starter nu. Hvad tænker du? Altså, jeg tænkte allerførst, at tænke noget and og noget appelsinsauce. Men jeg synes bare, kanellæs, det lyder lækkert. Jeg tænker først, at jeg har lyst til at gå salt. Men samtidig så synes jeg også, det kunne være lidt lækkert med noget sødt. Ja. Er du med på det? Ja. Emil og jeg kigger hinanden dybt i øjnene og siger, at vi er bedst i det salte køkken, så det går vi med. Og så har du isen, som kommer på kunel på toppen. Ja. Jeg vil så gerne lave dessert. Simpel. Knæppe. Og der er de smag, der skal til. Du kan man sjøle i dag. Helt klart. Men jeg har ikke helt tjekket på blommekompot. Jeg har en idé om det, men... Det kan Er du sikker? Ja. Der er ikke det store behov for at diskutere og freestyle. Vi ved, hvad vi skal lave. Altså, jeg synes faktisk, det er lidt en snydekonkurrence, fordi vi siger gløgg, men når man kigger på de ingredienser, vi har sat frem til den dernede, så er det nærmest en sand gastronomisk gaveregn af smag, der kan bevæges i alle retninger. Ja, og der er flotte æbler, måske lave en æbletærte, og så en stor fed kugle kanelis, og så vil jeg lige dryppe med lidt rom og lige sætte ild til op ved os. Ja, altså, jeg kunne godt tænke mig, at vi faktisk fik delt op, så vi både fik noget sød og salt dernede fra i dag, og så virkelig, at de bruger krydderier. Det er noget, man kan med de her krydderier. Ja, og jeg håber kun, de bliver andet med noget, de er sindssygt gode til. Det vil sige, giv os det, hvad I er bedst til, og så få det til at smage, så vi kommer i julehimlen. Du ser små tern. Jeg er så lignet og kyskød. Vi vælger at gå med andebrystet og laver et julerub af tørre krydderier, som skal lægges på skindet. Og så laver vi nogle rødbeder, som er stegt op i andefedt og stjerneanis. Og så noget råmarineret grønkål i sådan en appelsinvinaigrette. Og så en rødvinssauce.
smækker rødvin og portvin på. Fordelingen er, at jeg ikke tager mig af anden, og Emil han starter hurtigt op på saucen, for at den kan få en god bund. Af drikkingen så har vi taget appelsin og portvin og cognac og vanilje. Vi vil lave en blommekompot med vaniljeis og så nogle karamelliserede mandler. Jeg går i gang med at skære mine blommer op, og jeg skal tage stenen ud, og så skal de flamberes i cognac. Jeg sætter over til isen, og det gør jeg ved lige at tage og skrabe vaniljekornene af stangen og blande dem med lidt sukker. Sukker, mælk og æggeblommer op i thermomixeren, og så skal det stå og køre lidt. Jeg føler, at vi er et godt team. Ja, godt, det har jeg også. Vi skal lave en frangipan-tærter med rosiner, og så en mandelkrokant og en kanalies. Jeg er i gang med at lave den her frikadelle, som indeholder smør og marcipan, mandler, æg, sukker. Og så kommer den her rosiner i cognac i, og så bliver det bagt i mørdejen. Rødbederne skal bages i ovnen, og så skal de glaseres op til sidst. Jeg får en masse krydderier op i morderen og støtte det rigtig fint, sådan så at det kan gnides ind i skindet på anden. Jeg er altså lidt bange for den her rub. Jeg er bange for, at det ikke går. Det skal jo være klare julesmag, der er i rubben. Og det er kun lidt, der skal drejes på knapper, for at vi går fra jul til Mellemøsten. Jeg synes egentlig, at det er meget lækkert. Det giver et løft til det der andet bryst. Det smager lækkert. Det smager jul, det smager dejligt. Jeg vender andebrystet hen over rubben og ligesom får det gnidet ind i. Og så skal det op i et fad ind i ovnen. Det tror jeg faktisk godt gå hen og blive godt, det her. Ja! Jeg går i gang med at flambere mine blommer. Det gør man for at brænde alkoholen af, og det giver sådan lidt mere intens smag af det her cognac. Isen har kørt, den har ramt 80 grader. Og jeg er overbevist om, at den lige skal op og ramme 85 grader, for at vi er sikre på, at æggene er blevet legeret over. Hvis du kører den helt op på 85, så skinner det. Jeg plejer at køre den helt op på 85. Men du skal ikke, hvis du hæver hele massen derop til, så går det derind. Er du sikker? 82 max. Okay, så holder jeg lige øje med den nu. Vi bliver lidt i tvivl, om den egentlig skulle ramme 82, fordi... Jeg plejer at holde på 82. Ja. Yes. Så tager I hold på de sidste 30 minutter. Ja, tak. Jeg synes stadigvæk, den skal have mere kanal. Jeg tager lidt mere kanal i. Det skal være kanal nok i vores is, men det skal heller ikke overdøre helt, fordi kanal er en ret stærk smag. Amen. Hej. Og der fik du to. Ja, det var lige julemand, der kom. Har du gaver med sig? Hvad hedder det? Det dufter sødt. Ja. Er I gået i det søde køkken morgen? Det går det så ikke. Og er det noget, I blev enige om? Ja, altså... Ja. Vi har faktisk hver vores idé til noget sødt. Hvad er det så, I går med? Vi går med en vaniljeis. Og den er lige blevet legeret? Ja, det er den. Lige op til de 85 grader. Til 85, ja. Og så laver vi en blommekompot. Ja. Og så prøver vi lige at lave sådan en pound cake med noget kanel og appelsin. En planen med kagen er egentlig bare bage den i en form, og så skære den ud, når den er færdig. Skal der være mere kanal i igen? Ja. Det er helt vildt. Jeg synes, det er lidt svært at lige balancere med kanelen, men vi smager også nogle gange, for at sikre os, at det ikke bliver for meget. Den er der, jeg tror, den kan få en lille smule mere. En lille smule En mere. lille smule mere. Hellere komme små mængder i gangen og lige smage os til. Ja, hvis du kommer for meget i, så kan du gøre noget ved. Nu smager den af kanel. Jeg synes, den mangler noget, men den er god frisk. Og jeg synes virkelig, det smager, fordi først sådan rund og lidt sprittet, og så kommer det helt friske blomme. Det synes jeg virkelig er godt ramt, og så inde bag det, så kommer der stadig det der syre lige fra blommerne. Jeg synes, det er spot on. Jeg tjekker lidt løbende til andebrystet for at være sikker på, at den ikke lige pludselig stikker af for os og ryger op på 70 grader. Fordi så har jeg ligesom tabt det slag. Hvad siger du? 49. Skal vi ned igen? Det er ikke helt nok. Ind i ovnen igen. Vi skal gerne have den op på omkring 55, før vi i hvert fald tænker på at tage Som minimum. Morten, er det iskrystaller, eller er den allerede ved at... Jeg var i isen, og jeg synes stille og roligt, det ser ud som den skiller. Det er så fint at lige ved at sætte sig, er det ikke det? Det tror jeg ikke rigtig tid til. Nej, men så har vi en lille portion mere. Det er en forholdsvis stor portion. Jeg har delt den op i 2, og så har jeg taget den ene del på frost. Så tager I hold på de sidste 15 minutter. Ja, tak. Ja, tak. Den er ikke skidt, Morten. Prøv at se, hvor fin den er. Tror du ikke, de er klar? Prøv at se toppen. Ja, absolut.
Det ser toplækkert ud. Super flot farvet. Og de er også flot afbagt på selve mørdejen. Jeg får så sigtet, og så skal den lige koge lidt med ind, og så skal den have en klat smør for at ligesom skabe lidt mere dybde. Prøv at se på termometeret på 18. 53,9. 54,1. Så den er ikke færdig med at stige. Jeg tænker, vi bliver nødt til at satse på, at det kan trække færdigt. Ja. Men jeg tror altså, at han skal. Jeg er ikke sikker. Vi blev enige om, at den begynder altså at skille lidt på mig der. Det var fordi, jeg har lige den her lille bad boy. Jeg har en skål mere på frost, og den vil jeg lige prøve at sætte med nitrogen i hånden. Når jeg ved at røre den i hånden, så har jeg lidt bedre kontrol over den. Den her is, den skal bare sidde i skabet. Jeg har ligesom leveret engang en dårlig is til Jesper. Det vil jeg nødig gøre igen. 58,3. Det er okay. Yes, vi har den. Det har du gjort rigtig godt, Sjøen. Det ser flot ud. Ikke godt? Det synes jeg. Og så er den bare helt rosa, og man kan bare se, den er saftig. I har 5 minutter tilbage. Hvor mange skiver vil vi have? 4. Den er god. Altså, man kan ikke være andet end lykkelig, når man har en god dessert, og det smager godt, og vi får lov til at spise den selv også. Den er varm. Så tager den, drysser den fuldstændig over. Så alt det der drys, der er i siden, det kommer på. I har 2 minutter tilbage. Ja, tak. Jeg var virkelig nølet med den is der, så nu skal der bare anrettes. 30 sekunder. Ja, tak. Husk mandler. Ja. Jeg prøver at lægge dem, og så kan vi lige justere på det bagefter. Vil du have dem sådan her? Sådan rundt. Ja, sådan der. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Træd ud af jeres køkkener. Det synes meget lækkert ud. Det synes vi gør. En dejlig med juledessert. Ja, det er skide godt. Jeg synes, det er godt. Det er jo... Der er også noget hyggeligt nærværende over den her kæmpe kanon. Jeg kan